Do you have mom butt? Mom butt is a real thing where your glutes start to shut off during pregnancy and they can stay that way postpartum. Nej, det er altså ikke rigtigt. Graviditeten kan ikke slukke for dine ballemuskler. Muskler kan generelt ikke sådan blive slukket. Hvis det er et tilfælde, så har du formentlig seriøs nerveskade og bør ikke søge Instagram efter hjælp, men opsøge din læge. We do so much of our activity forward, we can turn into this little C curve and it shuts off our glutes. Nej, og kropsholdning kan heller ikke slukke for dine ballemuskler. Altså, der er jo nok en hel del kvinder, og jeg har selv trænet nogen, som oplever deres numse og deres baller ser anderledes ud efter en graviditet og en fødsel. Det skyldes højst sandsynligt, at der er rigtig mange kvinder, der bliver mindre aktive under graviditeten. Nogle bliver fuldstændig inaktive. Det er meget tydeligt i statistikkerne. Og det er altså inaktiviteten for nogle kvinder et år, måske halvandets inaktivitet, eller i hvert fald nedsat aktivitet, der påvirker vores muskler negativt. Ikke selve graviditeten.